Stor glæde i den spanske havneby Valencia i dag. Flere hundrede afrikanske migranter gik i land efter mere end en uges uvished og sejlen rundt i dårligt vejr i Middelhavet. Imens har en række EU-lande skændtes om, hvem der skulle tage imod dem. God aften. Mere end en uge skulle de tilbringe til søs, inden 629 hovedsageligt afrikanske migranter, altså i dag, kunne gå i land i den spanske havneby Valencia. I sidste weekend blev de reddet ombord på skibet Aquarius ud for Libyens kyst, og siden har de sejlet rundt, mens både Italien og Malta har nægtet at tage imod dem. Sagen har udviklet sig til en regulær europæisk strid om, hvordan migranter skal behandles. Jubel, da migranterne ombord på nødhjælpsskibet Aquarius i morges kunne øjne den spanske kystby Valencia efter mere end en uge til havs. På kajen i Valencia stod læger klar til at tilse de primært afrikanske migranter. Está bien, ya están aquí o están llegando. Recibirán la atención médica de calidad, serán bien acogidos, con lo cual, bueno, es lo que se merecen, es lo que son sus derechos. Det hele begyndte sidste weekend, da nødhjælpsskibet Aquarius samlede migranterne op fra småbåde ud for Libyens kyst og satte kurs mod Italien. Men her afviste de italienske myndigheder at lade skibet lægge til havn. Italiens indenrigsminister Matteo Salvini opfordrede i stedet migrantskibet til at sætte kurs mod Malta, men heller ikke Malta ville tage imod dem. Det førte til en diplomatisk krise mellem flere sydeuropæiske lande, mens skibet uden mål sejlede rundt i flere dage. I mandag meldte de spanske myndigheder sig så klar til at modtage Aquarius og to andre skibe, som nogle af migranterne var blevet flyttet ombord på, og i dag ankom de til Valencia. Her vagte migranternes tilstand bekymring. Lo que hemos podido apreciar in situ nos es grande emoción, es las personas que cualquier persona que ve esa situación siente una emoción, lo que se está viendo está muy aturdido. Aunque no sean personas españolas, aunque sean africanos, de donde sean, son personas que no tienen medios. Nosotros que podemos debemos hacer algo. Men nu er de mange migranter i land i Europa og kan dermed indstille sig på et nyt liv. Did you learn some Spanish words? Yeah. Which ones? Hola. Hola. Ja, Anna Gårdslev, hvorfor siger Spanien ja til at tage imod de her mennesker, når andre EU-lande siger nej? Det handler blandt andet om, at spørgsmålet om indvandring, integration, ikke er så sprængfarligt i Spanien, som det er i en lang række andre europæiske lande. Derfor kan man godt, som spansk politiker, som spansk regering, sige, at vi tager de her mennesker, som ingen andre vil have, uden at blive uden at miste stemmer, uden at blive så at sige slagtet i den offentlige debat. Spanien er et land, der på den måde adskiller sig fra andre lande i Europa, og det er også noget, vi har set efter, at Spanien tog beslutningen. Vel er det noget, spanierne diskuterer, men det er ikke helt oppe allerøverst på den politiske dagsorden. Jeg skal også lige nå at spørge dig. Der er jo ikke, altså jeg ved godt, der kommer færre migranter over Middelhavet i øjeblikket, men der kommer jo garanteret en lignende situation igen. Hvad gør man næste gang, det her sker? Ja, det er det store ubesvarede spørgsmål, fordi den her sag jo har afsløret den sandhed, vi godt kendte i forvejen, men den har sat ekstra fokus på den. Den afgrundsdybe uenighed, som eksisterer mellem de forskellige europæiske lande. Hvordan skal vi løse det her problem? Den aftale, som skulle have været landet ved EU-topmødet senere her i juni, ja, den ser lige nu ud til at være længere væk end nogensinde.